Heldagsskoler ødelægger musikskoler. Sådan lyder udmeldingen fra Dansk Musikerforbund i en artikel i Politiken. Heldagsskoler betyder nemlig en længere skoledag for børnene. Derfor frygter foreningen, at regeringens skoleudspil vil suge kræfterne ud af tilslutningen til landets musikskoler. Men den frygt kan lederen fra Ishøj Kulturskole ikke identificere sig med. Her har man gode erfaringer fra samarbejde med Strandgårdsskolen, der siden 2008 har været en heldagsskole. Vi har nogle super erfaringer i Ishøj Kulturskoles samarbejde med Strandgårdsskolen, som jo har kørt heldagsskole i flere år. Og det går også på, noget undervisning ligger hen på skolen. Nogle hold kommer ned på musikskolen eller over på kulturskolen. Det kan vi godt finde ud af at håndtere. Det er vigtigt, at vi planlægger det sammen. Der er lagt op til, at man skal planlægge ordentligt, og derfor gør vi hvert år ved skoleårets start, hvor vi planlægger, hvilke forløb går i gang, og hvor skal det foregå, hvor, hvordan og hvor mange timer osv. Økonomien omkring det. Men god planlægning løser mange af de der spørgsmål, så kan det lade sig gøre. Og den største udfordring, hvad har den været for jeres samarbejde? Den største udfordring, vil jeg sige, det har været omstilling af bevidsthed. Og sådan var det også i forhold til Strandgårdsskolen, fordi vi vil jo helst have, at tingene er, som det plejer. Og det er ikke sikkert, at det altid er det bedste. Men den største udfordring, det er, at vi tænker nyt. At vi siger, måske kunne man også gøre så. Måske er de forhindringer, vi ser, i virkeligheden noget, som er størst inde i vores eget hoved. Og når vi bliver klar over det, så går tingene lettere. Så du er ikke bekymret for musikkens liv her i Ishøj? Ikke på nogen måde. Vi har så herlig og kvalificeret og kompetent personale, både i den ene og den anden skoleform, og vi har så fine samarbejdsforhold osv., og dialog om tingene, så det skal nok udvikle sig på en fornuftig måde.